Så. Men det regnede, og jeg gik i Netto, eller i Fakta. Virum bag mig her. Og jeg simpelthen købte 2 poser chips, saltet skruer til 11 kroner. Dem har Netto ikke, dem kan jeg godt lide. Det sælger kommer her, så jeg købte 2. Men jeg tænkte bare simpelthen, at jeg vil kigge ned mod Furesøen. Så man bare lige for at komme, det var meningen, at jeg skulle gå, men lige for at cykle, komme lidt derudad. Men indtil videre har jeg ikke fået meget. Jeg har købt på slik til 28 kroner. Og jeg har købt 2 poser chips til 22. Så det var ikke meget motion. Jeg har købt slik og chips for 50 kroner. Og jeg kører i anden klinge og lav gear. Og herinde i FDM i Virum, der er der hver lørdag, er der sådan noget genbrugs. Der har de rigtig mange gode ting og tegnesager. Og det er billigere penge end genbrugsbutikken. Men planen var bare at komme lidt ud. Men indtil videre har jeg ikke gået. Så med en tror jeg vil komme lidt derud af. Og nu skinner solen lidt, men det er jo snart mørkt derinde muligt. Det kan også regne lige om lidt. Så jeg tror, jeg koncentrerer mig om cykel, og jeg prøver at komme ned mod Furesøen, og halvanden 2 kilometer nu. Og så jeg simpelthen stikker kameraet i lommen her, så jeg koncentrerer mig om cykel. Og okay.